Den sidste liter mælk løb igennem Stadil Andelsmejeri i 1980. Produktionslokalerne har stået tomme siden, men får nu nyt indhold. Altså for os her vi bliver 4, der kommer til at sidde her, som skal dele faciliteterne. Det bliver et åbent kontorfællesskab med et mødelokale, hvor vi kan holde vores møder med vores kunder hver især. Hele lokalsamfundet var med, da kontorfællesskabet blev indviet i maj 2011. Det skaber liv i de små landsbyer. Altså, folk siger jo til os, nej, jamen bare det der lys i vinduerne igen i mejeriet, det er jo så skønt. Det er jo en gevinst i sig selv at få 4 kreative arbejdspladser til at etablere sig i et mejeri heroppe. Det er jo lige den gruppe, som vi gerne vil have alle steder, den kreative klasse. Og så kommer de bare helt af sig selv, dumperne ned her og sætter gang i udviklingen af bymidten, så det er bare fantastisk. Mejeriet blev også hurtigt ramme om hverdagen for Frank Switzer, der efter mange år på Vestas forfulgte en drøm om at etablere sig som trækunstner i en del af mejeriet. Vi har børn, som skal til skole om morgenen og komme hjem til deres far, som står i værkstedet og arbejder. Og det hilser på mig, og det er kanon godt. Der er helt klart et publikum, et kæmpe publikum i dette land, for at ville have noget med landsbyer at gøre. Landsbyer har en meget høj brand i vores bevidsthed. Problemet er bare, at de forbindes med noget, der står stille. Landsbyer forbindes med noget gammeldags skidt. Landsbyer forbindes med noget fattigt og noget kedsommeligt. Og der skal børn og unge mennesker, de skal ikke have noget klinget med landsbyer. Men det er jo en fortælling, vi fortæller. Det er en historie, vi hele tiden bliver ved med at reproducere. Det er den, vi skal vende om. Vi skal turde sige, nej, landsbyer, der sker faktisk noget. Og i øvrigt, så skal der jo være en infrastruktur i form af busser og andet. Det er så en anden sag. Hvis der ikke er det, kan landsbyen heller ikke eksistere. Sådan må det være. Det er jo et af de steder, der alligevel skal en slags hjælp til. Kontorfællesskabet i Stadil Vedersø har vist sig at være langtidsholdbar og har siden etableringen været til inspiration for landsbyer over hele landet. Også i en anden ende af Ringkøbing-Skjern Kommunes egne landsbyer. I Højmark er Pernille Pris Pedersen i gang med at skabe grundlaget for et nyt kontorfællesskab, der indrettes i den tidligere brugsforening. Hvis vi skal skabe noget liv og noget vækst i vores landdistrikter, så bliver vi også nødt til at placere noget derude, om man kører ind til centerbyerne, eller man kører ud til landdistrikterne. Vejen er lige langt. Jeg tror bare, det er et spørgsmål om at vende vanen, hvis man kan sige det sådan. Projektet i Højmark er støttet med midler fra LAG'en og Ministeriet for By, Bolig og Landdistrikter, og både kommunen, Erhvervsrådet og fagforeninger har bakket op om initiativet. Alligevel er det endnu ikke lykkedes at få de første lejere til at rykke ind. Hvis det ikke bliver til et kontorfællesskab, hvad er det så, der er gået galt, og hvad kan man gøre ved det? Jamen det er jo i hvert fald noget af det, vi har snakket meget om, det er krisen, ikke? Om folk tør tage springet. Og i forhold til, vi har lavet nogle undersøgelser i forhold til højt uddannet, ikke? Jamen hvad er det for nogle barrierer, de ser i forhold til at tør tage springet og blive iværksætter? Det er det der med, at det bliver lidt for nemt og sikkert at have en lønindtægt, og især i de her tider. Men som også rigtig mange siger, det burde de gøre.